уллаак итиннаавилла кисианни санилеқарпу уллаак портуорсисарт аа усеруттарториориорисуун улла уллу такисарнум қиланаарут қиланаарут уннук тассат икингутисориссууллу иламнертаак санил икингутис тусутисереэрс ээ канаалё юлоффеапим юллернерлун юлоффеапим э тассам има эла уллуумалингиннамикки саорнум исаорнум асулимиунаам оқар ха имаат э тикераатуссақарлутиллуллум эла канарма тикераатуттаакку тикераатранма атеқартат атсаккормиу атса аннаккорму атса анна уя йохан иа бенни бенни э ане фрида аунес тове сулуарл тасгартус гатакориарти има тикераарпоқарнер тикераассаппунгу икартаам илаалли икартаам илаалли на таан икартаам уллу тамаас юлоффеапи тикеттаат дисимпонал такут гаткуси такуси Vi skal nok huske træet, mor. Og de to kasser sukker. Lys, ikke sukker. Det er okay. Og pas nu på, når I sejler over vandet. Ja, mor. Og husk at hente faster Anna og onkel Johan og Benny. Og Arne og Frida og Agnes og Tove og lille, hvad er det nu, han hedder? Søren. Husk det nu. Ja, mor. Ja, mor. Se dem nogen steder. Niks. Gus sidder derhenne. Dag, Gus. Dags med dig, din sønisse. Har du set min faster Anna og onkel Johan og Benny og Arne og Frida og Agnes og Tove og Lille Søren? Det var da en hulens masse mennesker. Ja, de landkrabber. Alle sammen. Alle sammen.
De er kommet med færgen. Ja, har en hak med ikke at se nogen landkrabber på det her lav. Ja, ham Jens Peter Bus, han var her, råbte forresten glædelig jul. Ud af vinduet, bølgen sprømme. Dagpøs. Gud har ikke set dem. Det var mærkeligt. De er nok gået ind til græs. De gør nok slik til os. Daggræs. Har min tante Anna og onkel Johan og Benny og Arne og Frida og Agnes og Tore og Lillesøren været her? De er kommet med færgen. Nej, det har de ikke. For der var slet ikke nogen med færgen i dag. Kun ham med den kulørte bil og den billige stemme. Skulle de komme i dag? Ja, det skulle de. De kommer ikke i morgen? Nej, for det er jo i aften. Det er juleaften. Nå ja, det er rigtigt. Og så skulle vi hente vores juletræ og to pakker så lys. Ja, det sagde Vera. I glemte det hele i går. Ja, for vi fandt jo... Hold morgen! Vi faldt jo og slog os. Nå. Vi må videre og se, om vi kan finde dem. Ja, det kan jo være, de ser på juleudsmykningen. Der skal du se, gamle pøs. Der går og dækker spule med en hel granplantage. Hvad er det jer? Er I ved at buksere juletræet i havn? Ja, det er vi. Vi skal også have bukseret vores landkrabbefamilie over os. Men den er ikke kommet endnu, siger Græs. Så bukserer I træet over først? Ja. Fornuftigt. Ikke vente på sådan nogle landkrabber. Jeg kan huske, en gang vi lå for anker i Casablanca. Der ventede vi på en svensk styrmand, vi havde. Var det Lindqvist, han hed? Eller var det måske Grandqvist? Nej, jeg tror, det var Lindqvist. Se, han havde jo... Det tager så lang tid, når Gud skal fortælle noget. Hvad tror du, mor siger, når vi ikke har faste Anna, onkel Johan og Benny og Arne og Frida og Agnes og Tore og lille Søren med? Hun kan nok ikke forstå det. Men træet har vi dernede. Jeps, det har vi. Og lysene. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Hvor var det hyggeligt, at I kunne komme. Men hvor er faster Anna, onkel Johan og børnene? Ja, de Nå, de ville se juleudsmykningen. Og så viser lille Knud dem rundt. Og så tog I træet over først. Det var fint. Så kan vi få det på plads og få faget grannålene væk, inden de kommer. Det var en god idé, lille Kaja. Hvad er der, lille Anton? De var der ikke. Var de der ikke? Nå. Var de der ikke? Holm! Jeg maler. Det sidste. Hvad er der, lille Emma? De var der ikke. Hvem var der ikke? Jeg maler jo. Det sidste. Faster Anna og onkel Johan. Og Benny og Arne og Frida og Agnes og Tove og Lille, hvad er det nu, han hedder? Lille Søren. Var de der ikke? Du må straks tage over og se, at de ikke var der. Spørg dem, hvorfor de ikke er der. Her står jeg med mad til 20 mennesker i 14 dage og juletræer. Og to kasser lys. Jeg maler jo. Det er din søster. Ja. Jeg tager over. Ja, lille Emma. Der løb min far og Anton og Kaja. De havde bølgen spule mine røgser og gang i støvlerne. Se, det var ligesom en gang, vi lå underdrejet ved Kap Horn. Se, der havde vi så meget vand i søstøvlerne, at vi kunne gå til svømning i dem, når vi gik til køjs. Jeg husker også en anden gang. Nej, jeg siger, hvorfor kommer I ikke? Nå, mor har ikke skifter. Hvorfor? Hvorfor har I ikke 2-3 fra sydvest? Kommer I ikke? Kommer I ikke hele hestepære op og stå?
Hold! Hold, hold! Læg disse til nordvest. Se der, regn skifter. Gode tilførsler af regnorm. Svar straks. Klar laks. Op og stå. Godmorgen, far. Godmorgen, far. Skifter. Åh, oh, Mary. Så har jeg hentet juletræet. Juletræ til 6 skifter. Ja, vi har lige sendt et telegram. Vores familie er ikke kommet med færgen i dag. Tak for det. Mary og jeg skal jo have en stille juleaften. Det bliver jo lidt trist for hende. Bare os to. Ak ja. Nogen kan lave overdrev 2-3 skifter. Bliv hjemme hele hestepære. Vi ønsker en rigtig glædelig jul. Op og stå, skifter. God tilførsel af røde hunde. Fars egen ven. Nå, nu er der nok svar. Alle sammen glædelig julefester. Regn fra nordvest. Onkel Johan, Benny, skifter. Arne, Frida, Agnes, Tove, Søren. Bliv hjem. Goddag, far, skifter. Hvad svarede de? Så vidt jeg kan forstå på Mary. Flunkelav overdrev har alle sammen røde hunde. Må blive hjemme. Onkel Johan, faster Anna, Benny, Arne, Frida, Agnes, Tove, lille Søren. Glædelig jul. Må blive hjemme. Stop. Så kommer de slet ikke. Hvorfor ikke det? Fordi de har fået røde hunde alle sammen. Det var ærgerligt. Så skal vi selv spise alt det juledøgn, mor har bagt. Jeg må straks tilbage til Emma. Hvad skal vi så? Kom, vi går over i HH og ser, om 44 er der. Hej, Mari. Hej, Øjsigte. Goddag, far. Hele hestepære. Wow. Underdrejet under en storm. Ind under jul. Hvorfor et jul? Nej, ikke et jul. Nej, det var en julestorm. Den værste i mandens minde. Bølgerne var højere end en masten. Og hvad så? Nej, der skal du se et par sørmodige letmatroser. Hvad er der med jer? Se, I hænger med hovederne. Der bliver slet ingen juleaften i år. Hvorfor ikke det? De er for røde hunde alle sammen, så de kommer ikke. Pastor Anna og onkel Johanna og Benny og Anna og Frida og dem er alle sammen. Ja, det var stormen, skvitte mig en hver historie, hva'? Op med humøret, let matroser, bræs klyveren. I har jo fundet skatten, det fortalte lille Knud. Så skidt dig med det andet. Du må ikke gå og fortælle, at vi har fundet skatten. Jeg har kun fortalt det til Gus. Og han har da lov til at vide det. Og det han vidste, hvordan man skulle gøre. Ja, Anton, Gus har jo været med hele tiden. Fortæller du det ikke til nogen, Gus? Nej, han har sværget. Ja, Jullerup Sværgeby. Ikke til nogen. Så gå med over i HH, Gus. Kom. I har strømpe uden fod, en tomater rød som blod, og en gammel gullerød kan du få for en krone. Vi har strømpe uden fod, en tomater rød som blod, og en gammel gullerød kan du få for en krone. Ja, yeah, vi har strømpe uden. Så skal du også lære, hvordan man kommer ind i HH. Nå, hvad betyder det der HH? Det betyder hemmelig hule. Nå. Nu skal du bare se. Hvem er det? Sørøver Olsens sorte kat. Nå. Kom ind. Vi har taget Gus med i klubben. OK? OK. Men så må du ikke fortælle til nogen om det, hvad? Jeg sværger. Julerum, Sværgeby. Godt. Vi får slet ingen gæster i år til juleaften. Hvorfor ikke? De har fået røde heste alle sammen. Røde hunde. Okay. Hvem er det? Sørøver Olsens sorte kat. Okay, så kom ind. Hej. Dampgus. Gus er med. Han har sværget. Mor siger, at jeres gæster ikke kommer det rigtigt. Ja, de har fået røde hest, hunde. Hvad så? Skal I så også sidde alene hjemme? Ja. Og så skal vi selv spise alle kagerne. Det er dumt. Alle sidder alene hver for sig. Ja. Tænk, hvis vi alle sammen holdt juleaften her i HH. Ja, det kunne være skægt. Så var det jo ikke nogen hemmelig hule længere, vel? Nå, nej. Men
Hvad hvis nu, hvis vi alle sammen holdt juleaften ude hos os på fyret, hva'? Ja! Yeah. Mor bliver vred. Nej, hun gør ikke. Hun bliver glad. Hun har lavet mad til 20 i 14 dage. Hvad synes du, Gus? Jo, det er en god idé. Jeg kan huske en gang. Men vi har ingen julegaver til alle. Skidt med det. Jeg får bare nye bukser. Jamen, vi kan bruge alle de der finlandspenge fra skatten, og så køber vi gaver til dem alle sammen for dem. Tror du, der er penge nok til det? Vi køber ikke dyre ting, vel? Og så får vi Losen og Kalle Kulmule til at sejle os over til fyret. Kom, lad os skynde os. Vera og Kaja, I køber gaverne. Anton får fat på Kalle Kulmule, og jeg får fat på Losen. Vi mødes på kajen. Hvor var det dog en god idé. Velkommen alle sammen. Og glædelig jul. I må være sultne alle sammen. Holm, maler du? Nej, jeg er færdig. Glædelig jul og velkommen til. Her, Tobisen. Nu har Magda spist alle mine juledrømme. Godt, Magda. Og gamle pøs har spist alle mine. Kom så, Maj. Vis så. Kæle hestebær, fyld det juledrøm. Nam, nam, nam. Så blev det alligevel juleaften i det gamle fyrtårn. Glædelig jul. Glædelig jul. Bye.
Ойнамтамам юлсиоқатаамат тассами атсааннаккум юмтааккуа аггингитсуумат наа эққасарпун иммаатерум кисими юллисиуссас илла нэл тааккуму аам имаат меқанаппаатаан наппарсималерсимаами уффа юуллимила нэлли юлсиннаккум нэллина телеграммерлут паасива аггерсиннаани фуран аам таан нэрсэсиорсимаво инуннунгтивэн нэрсэсиорсималлу куинакам юлеруфэрпэрми юллисиоқатаассаммат таассам ааман таакку ила утоққаа каптайнкус кивиттаасуунаалага калекхолмуул кисимиттуугамик ла кисимаам юллисиусаалуар налленаа такую аан фухан уисакаяарторойоройоровиссуус нэққа уффа кисимит тоқнормаа меқауф кисимит атта атта аннаасоралуутикиутту тия такуара аллартиккалуарпаа тикиллуарати тикиллуарати иноқангивис уффа меқа кисимит хиллумумми фрохолми имма уллумими эққиссисса аан такуа имат холми қалипааллун инерсимасо аа куянас кисам уллуфиаатсуу таан нааралартитсиги қалипаппа антан уу қалипаасор илассилаариартсуу наангуна наа пеқангила аа пеқанги айо инерсимаара аюнгута юллим пиллуаре юллим пиллуаре мақалипатанну уанна дэссэрсуамтэс Ууллемаас нэртэкусарпаат қалипаасут. Юуллисиорту имма аам аюк силатангиаасу қалипассимагитсис. Буусинне унниа. Буусин унниарту юулликкун нэрисэ. Сисо аммиамерту. Аммиамерту. Сунуку иммами. Аппат. Аппат. Тикаагуллиуса. Хаққан массуа имиссиллуни аммеққа иллуиккиорсимас илимана қалипаасиссуун солтаххаюссаалаарлун укиорпалуллуни киамми тави юуллим тунисутисиарсса та тусаалаариа со эринерсорпалуттуқартум тусиарпалутту синуко силатангиарпалу силатангиарпалсса юллим силатангиасарам киккумитау уутсин силатангиас тасса ум орпи нанерута икилариарти ила аяку та нуаннернеруссаа исааппат алиянааннерусса га тусам
Hej. Julen består rigtig, siger den jeres du sammen, ikke? Hvor er det, siger du? Jeg synes, det er sådan.